Wow, det er sejt. Ja, hej og velkommen til en episode af Wow, det er sejt. For det er det nemlig. Fordi, hvor vi skal smage. Hej, wow. Hvor det er kryddertjens. Og ja, her har vi så Bettina, som er Du skal ligesom tage skeen, eller... nej, det ved jeg jo ikke. for helvede. Ja, nu bliver vi lige til at stramme den her. Yep, det er godt. Ja, jeg kan ikke se Snyder du altså? Sådan der, nu kan du i hvert fald ikke. Godt. Ja. Lad os starte. Da. Så tager vi skeen her. Lad os se, og hun skal jo gætte, hvad det er. Så. Stor ske. Hvad siger du? Ikke så meget. Ej, bare roligt. Du skal ikke tage særlig meget af det, vel? Hvornår kommer den? Det var... Kaj. Kanel. Det skulle jeg ikke sige. Nå ja, det er rigtigt. Det skal jeg faktisk ikke. Fra nu af, så siger jeg det i hvert fald ikke. Jeg kan godt lide kanel. Det gør. Godt. Her kommer... Nummer 2. Ja. Det bliver spændende. Det er faktisk ikke så spændende. Nej, faktisk ikke. Husk, ikke skal være en, der var 10 minutter. En vej og en anden. Der er ikke så meget nu der. Det fik ikke noget, men... Det er stærkt. Den er lige ved siden af. Jeg kan ikke se noget. Altså, så stærkt var det nu heller ikke, men jeg tror, det er et eller andet med peber at gøre. Ja. Det var pebermix. Okay. Ja. Eller peberblanding, kan man også sige. Ja. Hvad skal jeg nu smage? Ja, nu skal du smage endnu en krydderi, som bliver meget spændende at se. Men lad os lige hurtigt skylle ned fra den sidste. Ja, det var lidt stærkt, tror jeg. Hvor skal jeg? Du tager det bare. Kajvand. Det kunne jeg sådan set godt smage. Hallo, kom vi går ind og leger. Det her skal jeg ikke have mere af. Det er fint, det skal vi nok love. Jeg vil hellere have det andet glas, ikke? Det derovre eller sådan noget. Der, ja. Okay. Godt, det andet glas står tilbage, så det er det, du får. Telefonen ryger ud af. Telefonen er røget ud af. Anna, telefonen er røget ud af. Hvad er Godt. Her kommer der noget mere. Lad os se. Skal jeg have mere vand? Jeg vil altså hellere have det der krydderi. Det er også noget krydderi, det her jo. Jamen, altså, Æblejuice har altid været en krydderi. Æblejuice har altid været en krydderi. Ej, undskyld, undskyld. Og det var så pebervand. Det kunne jeg godt smage. Nu har jeg jo ikke mere vand. Jeg fik kun 2 glasser. Ja. Hun har kastet op. Ej, hvor er det klart det der. Han kastet mere op end mig. Jeg har da ikke kastet op, jeg har bare spyttet. Ja, men det er næsten. Hun har ikke kastet mere op end mig. Nej, men Hvor sviger altså. godt. Må jeg godt få noget at drikke? Vi skal Hvordan lige... tror du, jeg havde det? Hvad for en er det, vi lige har prøvet? Jeg vil ikke, jeg skal ikke kaffe. Undskyld. Jeg skal have noget rigtigt vand. Undskyld, B. Okay. Ja, ej, her er B. Der er noget rigtigt. Det er rigtigt. Det lugter af peber. Vi har ikke mere rigtig vand. Jo, vi har den her over. Ja. Jeg ved, jeg hopper ikke på den. Okay, det er fint. Men det er rigtig vand. Okay, B, skal vi så sige, at du må ikke få noget fra det glas, medmindre du gør det nu.
Ja, men jeg er ligeglad. Og hvad for en var det, vi også har brugt? Var det den her? Nej, den skal vi bruge nu. Okay. Ske. Ej, tak. Her, skal jeg tage det? Ja, skal jeg tage det? Du må ikke proppe noget i. Du må ikke proppe noget i, Anna. Anna, det er sundt. Ja. Hun skal altså også have noget, hun kan spise. Jamen, det er altså lidt jo. Det er i hvert fald. Ej, du rammer jo ikke spanden. Jeg kan ikke se den! Men alligevel kan du se din kop. Ja, måske. Nå, nu skal jeg smage. Det er der ikke nogen, Godt. der hører. Så tager vi den her ned. Ja, så skal vi prøve en til. Ja, den bliver måske lidt... Hvor mange minutter har den kørt? Den har kørt i 6 minutter. Det er for meget, så nu er vi ved at slutte. Vi er også lige ved at være færdige. Er det må nok? Ej, ja, skal der. Det der, det er ikke noget i forhold til, hvor godt den smager. så meget! Du ved ikke, hvor godt den smager, og du ved ikke, hvor lidt der er. Eller gør du? Au. Det smager elvejuice. Det smager et eller andet lavet sammen med elvejuice. Ja, det kan jeg i hvert fald smage. Hvad tror du, det er? Noget pebernød? Nej. Det er så forkert, B. Noget krydderi? Er jeg ikke god? Ej, jo, det var... Hvad tror du? Hvad for et krydderi? Ja, B. Sidste chance. Det ved jeg ikke. Det var mint. Det er mint. Ja, mint. Myntepeber. Jeg skal altså noget at drikke. Det er ikke den. Det er ikke den, B. Det er ikke den. Det er Det er den. den, ja. Nå. Ej, min hånd har vi ikke noget til at fingre i. Nej, desværre har vi ikke det. Hvad var det så? Det var så æblejuice med lidt af det, som du har smagt på med forskellige. Det smagte faktisk okay. Hvad skete der til? Ej, hvor helvede vi. Jeg kan ikke se noget. Ej, undskyld, det her. Det er det mest normale vand, vi har. Det eneste, der er kommet i, det er Jeg lidt... drikker ikke mere af det der vand. Ja, vel så. Hvad skal jeg nu smage? Godt. Ja, vores skud. Hvem er din Smag yndlings? krydderi. Nå ja. Den Vi tager værste. lige hendes. Yndlings? Hvad er min yndlings? Det finder du snart ud af. Eller du finder i hvert fald snart ud af, hvad det ikke er. Min ånd er helt varm. Ja. Jeg har pludselig fået snot næse. Kender ikke godt det, når man smager noget smag? Au! Hvad er det? Ja, Ja. det er helt sådan tørt. Tak. Det gør jeg ikke, det der. Ej, Peter har jeg ikke... Det Der er meget, meget... Tak. Der kommer et eller andet mærkeligt i, så nu er der ikke mere den. Ej, du skal smage på det hele. Jeg skal ikke smage på det her, det har jeg smagt på. Så Ej, skønt. Jeg havde lige nu er der spyttet i ikke det. mere det der ulækre vand. Ej, nu har du altså ikke... Du ved godt, det var da bedre end ikke noget vand. Du spytter lige på mine fødder. Ja, undskyld. Okay, så den her, den er ret god. Den er ret god, den her. Ja. Lad os tage den. Hvor lang tid har den kørt nu? Kom så. Sådan. Jeg kan ikke lide at sige, kom så. Jeg synes, det er meget midt i det. Hvad stak du der? Der er ikke noget i det, altså. Jo, der er sådan helt ud. Ej, hvor helvede. Hvor står den? Det er min stol. Hvad? Det er min stol. For helvede. Hvor er der en stol? Er vi færdige? Er vi færdige? Er vi færdige? Ja, lige om lidt. Nej, det er vi faktisk ikke. Er vi færdige? Nej, det er vi ikke. Det smager virkelig ulækkert. Og så skal vi lige... Jeg håber ikke, det bliver mere ulækkert. Eller ulækkert. Ja, det er egentlig godt spørgsmål. Om det hvad?
Og det bliver mere ulækkert, eller som du sagde. Nu kan jeg så fortælle min historie. Altså, kender jeg ikke godt det der, når man spiser noget stærkt, ikke? Så begynder ens næse at løbe, ikke? Jeg ved ikke, hvorfor det sker. Nej. Nå, jeg troede, I vidste. Det var derfor, jeg spurgte. Nå. Puha, jeg skal pusse næse. Ja. Det smager mange ting. Lad os tage det der igen i slow motion. Nu kommer det. Det smager mange, det der. Lad os tage den igen i slow motion. Men vi skal lige have den lige om lidt. Okay, det her det tager lidt tid. Så igen i slow motion.